ikke skulle se mig med gasmaske, men jeg kan fortælle, at det sviger i øjnene, det er svært at trække vejret, og som I kan se bag ved mig, det minder mest om alt om en krigszone. Politiet bliver ved med at affyre tåregas mod den park, det hele handler om. Det er der, hvor de fredelige demonstrationer har fundet sted de sidste 12 dage, og politiet er fuldstændig eskaleret i løbet af de seneste timer. Jeg kan også fortælle, at det har taget os over en time bare at nå hertil, fordi der er så meget politi, og der bliver kastet med tåregas konstant. Og vi prøver... Der er fuldstændig kaos. Det er det, som jeg sagde før, det minder om en krigszone. Jeg kan også fortælle, at der er hundredvis af kampklædte politibetjente, der sidder her på pladsen. Det er politiet, der har overtaget pladsen nu. Og det, der foregår nu, det er, at det er over i parken. Altså nu har de fået ryddet pladsen her, hvor der har været demonstrationer. Glædelige dansedemonstrationer, hvor det var en folkefest. Nu foregår det alt sammen der, og politiet går fuldstændig amok med tåregassen. Og de råber, jeg kan høre demonstranterne råbe, ud med Erdogan, ud med regeringen. Så den her plads er pludselig blevet en krigszone midt i Istanbul, hvor kampen om Tyrkiets identitet udspiller sig lige nu og her. Og Simi, netop Erdogan, han bebudede jo i går, at han vil holde et møde med demonstranterne i morgen onsdag. Ved man noget om det overhovedet bliver til noget? Spørgsmålet er, om der bliver holdt et møde i morgen efter denne her hårdhændede metode, politiet har brugt. Når jeg har gået rundt de seneste mange timer og løbet rundt på grund af tåregassen, så har jeg mødt en stor vrede blandt demonstranterne. Der stod en mand og sagde til mig, jeg er en fredelig person, men nu har jeg lyst til at knuse politiet for den måde, de behandler mig på. Der var en anden fyr, der stod hernede med 2 sten i hånden og sagde, det vil jeg aldrig gøre, men nu vil jeg gøre det, fordi de gør det her mod mig. Det vil sige, det der foregår lige nu her, det giver mere blod på tanden til de demonstranter, der i forvejen er vrede og frustreret over regeringen. Og spørgsmålet er, om der bliver et møde i morgen, og hvis der bliver et møde, om det overhovedet kan ændre på den vrede, der er skabt lige nu og her.